hvor den ligger, hvor den skal. Så tager vi os et kig på fanen, lige inden den går på hav. For det står i sol og måne, at vi igen må lade os håne. Stilling i M2. Betyder det i grunden noget, om der bliver løbet eller gået? Vi skal jo nok nå med tilbage. Så var det os, som der kunne håne. Stilling i F2. Betyder det i grunden noget, om der bliver løbet eller gået? Vi skal jo nok nå med tilbage.